Nej, Michael, du skulle stå for pasning til Lina på banen, og rygepasning til Baloo hjemme, og så skulle jeg stå for snacks til køreturen. Var det ikke sådan noget? nej, det var ikke sådan, det var, Michael. Altså, det er ikke så godt. Har du ikke stået på pasning? Nej. Vil det sige, at der ikke er nogen, der passer mig derhjemme? Det ved jeg da ikke. Altså, det var da dig. Hey. Det er fint. Ingen grund til panik. Jeg har en idé. Okay? Alle jer her i salen, er der nogen af jer derude, som har fulgt med på YouTube på det sidste hus? Ja! Og jeg kan lide en af dine sådan. Er det ikke et fedt hus? Jo! Tak skal I have. Vi er også meget glade for det. Min pointe er, Cecilie, i vores nye hus, der har vi fået et ultra mega lækkert topmoderne og så kan vi se, hvad du har det fint. Prøv, han har det godt. Okay, stue. Skal vi se, der. Så kan vi se, Baloo er her. Han er et sted her, okay? Okay, I må lige sige til, hvis I ser Baloo, okay? Yes, det er ham. Er det ikke ham i sengen? Ej, hvor lækkert. Nej, det tror jeg ikke, det står. Han ville jo have spist maden, hvis han var derhjemme. Velkommen, og så er jeg dernede bagved. Har jeg også set på YouTube, at vi flyttede sammen med min familie? Ja! Ja, tak. Prøv lige at høre, Cecilie. Baloo er jo over hos mine forældre. Det er jo bare min mor, der lige har været inde i vores hus. Taget Baloo under armen, og så... Kom så. Jeg kan også lige finde op. Det er... Mor, sådan der. Kom så, Karin, tag den. Bare hvor det, hun har Baloo. Hej, Mika. Hej. Hvordan går det? Hej mor. Hvad laver I? Ja, vi gemmer os for en bjørn. Hvad? Det der, det er bare AI. Okay, så jeg er altså ikke hjemme, eller hvad? Nej. Og det vil så sige, at I har ikke set Hvad? Baloo. Lyvende. Ja. Okay. Og vi kan blive altså nødt til at løbe nu. Ja. Ja! De kunne have Baloo. Du kan lige så snit. Prøv, jeg ringer til Alex og Nelly nu. De har sådan en der. De filmer sikkert en eller anden video, eller Bare hvad? rolig, bare rolig. Ja.